apocalypse. Hey, løs, og velkommen tilbage til kanalen. Det er til 1400 her. Jamen, i dag, der skal vi simpelthen spille noget Minecraft. Det synes jeg bare lige, det kunne da være meget sjovt lige at komme i gang med. Vi prøver at se, om vi trykker op. Hvad siger den? Tryk start for, og så er instruktionen går så. Ja, vi bruger den her til at give op, give ned og give rundt om der. Den er for at gå. Er det noget rigtigt? Ah, okay. Syg formand! Okay. Det skal jeg lige prøve at se. Kan man det? Prøv at se, om man kan spurte. Nu skal jeg selvfølgelig lige have plads til det. Tryk. Okay. Yes, yes. Jamen, så har vi ladt det. Hvad så? Hvad skal vi så? Godt så. Jamen, jeg tror lige, at jeg skal nok samle noget træ, tror jeg. Jeg skal simpelthen... jeg bliver lige nødt til at skrulle ind på det her musik. Jeg bliver helt døv, mand. Indstilling og lyd. Musikken ned på 5. Den er fin nok. Og der er den. Så man må sige, at... Så hvis jeg det der, det lærer, bla bla, når viser nogle genstande, du kan bruge, og alle genstande, du bærer rundt på. Du kan også se din rustning, som jeg så ikke har på. Som jeg så heller ikke har. Flyt mig køre med den der. Okay. Og man kan lægge genstande rundt, yes. Hvis du flytter mig køren uden kanten skær, så med en genstande. Okay. Fint nok. Gør sådan der. Ja, i takt med at udforske omgivelserne, man går hen og bliver sulten, ja. Det er rigtigt. Men jeg tror lige, vi... Og der. Der var noget med, at der var et får herovre, der sad inde med. Okay. Hej. Hvorfor kan jeg ikke hoppe nu? Ja, okay. Tak. Ja, det har vi fattet. Jeg skal have noget for. Hvordan? Hvordan man så kan man spise det? Hvordan man spiser det? L2 man skal trykke på. Ej, okay, så er der der. Hvor er der? Ja, det. Der er flere ting. Bliver jeg snart som i det her. Hvor har jeg fattet? Jeg tror bare ikke, jeg har mere, jeg kan sådan... Hvor fattig? Jeg kan flere formler. Er en gris?
Godt så. Åbner fremstandsskærmen i værk. Skal vi så? Man kan lave genstande. Kombinere genstande, og man kan være sammen. Okay, tryk om. Så går bladret med fanen. Med et-knappen. Fremstandsskærmen kan du se genstande. Brug den fremstandsskærmen i genstande. Tryk kryds på fortsæt. Man kan fremstande mange ting. Ja, det har jeg forstået. Og så skal vi vælge den der. Hvis stedet vi kan placere den. Jeg går faktisk at tænke på, om man skal bygge et hus herovre, så skulle man ikke bare placere den der. Og den der. Jeg vil lige have jord her. Bum bum. Nej, jeg kan få det. Så kan vi stå. Det er færdigt. Så ja, kan vi fortsætte. Gå lige for hovedet. Kan vi fortsætte. Wow! Blomst. Så. Jeg skal nok. Der er tid til det. Bum. Bum. Tror vi fik fjernet tre, hva? Nej. Altså, vi skal så udvinde noget, eller hvad vi skal anvende. Altså, hvad siger du så? Jeg skal lave nogle pinde. Og hvor er det, alle sådan der, der gør så. Vi skal lave nogle pinde, ja. Og økser, hakke, skål. Så kan vi gå ind i vores inventory her. Binden kan vi godt lægge deroppe. Ja, vi har den hvid ud. Det kan vi godt lægge deroppe. Og en hakke her. Jeg tager vores økse der. Magt E3. Det er derovre. Og skål. Hænder. Hvordan der? Hak blokke af sten. Mine herovre. Hopla. Hvad er det her? Stå her. Stiklinger.
lige så brosten, og det brosten. Og det der, det brosten. Jeg samler op brosten til at kunne bygge en ovn. Okay. Det er skidt vejr. Der bliver vi en træhytte her. Den skal være lang en. Vi skal lige fylde hullet ud, vi skal gøre. Jeg har en penthus, ikke? Så er vi ikke med jord. Altså. Og så regner det også. Ej, vi bliver der både. Nej, nej, nej. Så er i hvert fald en ydermur her. Ikke? Åh, den er sgu der. Okay. Ja, men store vinduer. Skal jeg kunne se ud? Ja, det er noget, vi skal overprøve, at vi kan anvende den. Den siger, at det der er en ovnskærm. En ovn giver dig mulighed for at bearbejde materialer ved hjælp af ild. Du kan eksempelvis smelte jernmalm om til jernbar i en ovn. Okay. Du skal placere brændsel i ovnens nederste felt og genstanden, der skal bearbejdes i det øverste.
derefter tændes ovnen og går i gang med at bearbejde materialet. Resultatet dukker op i feltet til højre. Så det vil sige, hvis jeg får lov til at snakke på væggen. Trægenstande kan bruges til brændsel, men de brænder ikke lang tid, så du kan finde andre genstande, du kan bruge til brændsel. Når træerne er blevet til bearbejdet, resultatet på feltet højere og placerer sin lærer. Prøv at eksperimentere med træerne. For eksempel, ikke skal lave kul. Så skal vi have noget brændsel dertil. Og det hedder der trækul. Ja, jeg er jo på med sådan, du skal have kul. Ja, jeg er ikke, ja. Nej. Se. Det er så mørkt, det er ikke træ, det her. Hvorfor er jeg bruger hånden? Jeg har jo en økse. Økse. Hvad tænker du? En ny bøgetræ her. Og så kan man bruge det her som brændsel i stedet for. Okay. Skal vi lige bruge noget mere trækker? Sådan. Og snakke noget om, at man kan bruge sådan noget selv. Til at lave glas med. Det vil sige, at vi laver vinduer. Man kan også bare vente, tror jeg, til det hele er fyldt op. Vi kan se. Den sidste. Bum. Bum og nom. Så skal jeg have dem her ned igen. Så kan jeg fortsætte. Jeg tror, det er et stort meget vinduesparti. Det er dumt, det der. Samme meget. Bum bum. Det får vi nok. Og så. Hop, op med dig.
Du skal lære en trappe eller sådan noget på et tidspunkt. Men, skal vi lige i gang med at brændsel på der. Og, hvordan? Og så kan vi gå ud og hukke lidt mere træ. Så vi kan få lavet resten af huset her. Så laver glas. Jamen, jeg er i gang med at lave glas. Jeg er skam i gang med at lave glas. Det bliver til en fin lille træhytte. Bum, bum. Hop, ha. Hvordan går det her? Der er det blevet. Det er ikke mange. Ja, det er en start. Og vi skal ned og plette den. Jeg tænker på, at der skal være lidt højt til loftet. Det skal ikke være sådan, at når man er inde i huset, man nærmest skal dukke sig. Det er da ikke sjovt. Så lige at lave. Glas. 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 Hvordan er det? Hvordan går det herovre i ovnen? Har der jo 7 mere. Ja. Der. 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 Fire mere, så burde den være. Nu laver jeg sådan, så jeg ikke har mere sand, så burde det være i orden. Åh. Det er hvad der sker. Glæde går stikker.
Så kom så. Det er jo det, vi snakker om. Du må gerne være lidt højt til loftet, ikke? Fejlpassering der. Ja, okay. Nu ser jeg. Vi skal ud og finde noget mere træ, kan jeg se. Og nu siger vi, at du skal lave en dør. Ja, ja, det skal jeg nok. Så er man bare lidt om, at man kan lave fyrværkeri også åbenbart. Ja, ja. Det var utroligt, som den... Synes, at det skal være noget der. Så har vi flere træer overhovedet. Så vi kan få lavet en dør også. Og så, som vi kan se hjemme i, det jeg egentlig bare spiller her, det er introduktionen på selveste Minecraft her. Der er mulighed for, at man selv kan oprette sin egen verden, efter sin egen ønsker og sådan noget. Selvfølgelig. Så der er alle muligheder. Og sådan der. Så mangler bare det sidste her. Egetræstøren. Sådan. Jeg vil prøve at se, jeg havde ikke sådan en lille brostens ting her og flise. Og jeg kan måske placere den lige der. Smart. Sådan der. Åh. Nu skal vi til at lave nogle fakler. Hvad siger den? Den skal have der. Nå ja. Bum. Bum. Prøv igen. Hov, nu. Op så. Nå. Bum, bum. Godt så. Jeg har simpelthen gennemført introduktionen nu. Nu går den over i normalt spil. Og som man så siger, så går der ikke lang tid. Så kan man få besøg. Særligt for, at der er lidt lys herinde.
den der. Den er lukket. Jamen, jeg vil sige tak for den gang. Jeg stopper videoen her, og nu har jeg nemlig gennemført det her i introduktionen. Ønsker man at se mig at spille mere Minecraft, noget mere sådan sjovt, mere åben ting, jamen så skal man bare skrive ned i kommentarfeltet dernede, at spille noget mere Minecraft, oprette noget ny verden, eller hvad I nu har lyst til. Men husk at som subscribe, del, like den her video, tryk på notifikationsklokken for at få besked om, når der kommer nye videoer på kanalen. Så med det kan jeg kun sige, at vi ses derude. Vi ses i fremtiden. Det bliver fedt. Zombie apocalypse.